Jo, alle sammen, det har man her i dag, så skal vi spille Super Smash LAN 1.1 finaleversionen. Det her, det er en endnu en, den hedder Super Smash Bros. Serie inspireret spil. Prøv at se, det er mega fed baggrund. Nå. Men I kan se her, hvordan spillet ser ud i introen. Det her, det er endnu en Super Smash Bros. Serie inspireret spil. Man kan se, det er lidt mere old school-agtigt. Som jeg også synes er mega fedt lavet. Og nu kan jeg håbe, I kan høre musikken, fordi det er også mega fed. Så lad os lige sætte den på fuld skærm. Sådan der. Man kan styre på musikken og controlsene. Desværre kan man så ikke ændre på lydstyrken. Det synes jeg jo noget lidt, men man kan ændre på, hvordan hvad det hedder, de forskellige settings det er. Det er sætter X, man går på, man hører, man slår på, så det er ikke ligesom alle de andre. Man kan se, der er en arcade version her. Og man kan vælge mellem Mario, Kirby, Link og Pikachu og de her to unlocks. Det, jeg ved, den ene, det er Mega Man. Det ved jeg i hvert fald. Så det er mega fedt, og man kan også uploade sine scores så til nettet, så man kan sammenligne dem med andre. Så lad os bare starte med Mario. Og man kan vælge, hvor meget liv man skal have, hvor mange liv man skal have. Det er i det arcade version, så det her, det er en, det er en arcade version. Så hvis man slår alle sammen, så kan man få endless versionen, så at man kan bare kæmpe mod alle sammen hele tiden. Faktisk så der er ikke så mange ting, man kan gøre, udover for eksempel at stå stille og så bruge flammekaster og bruge sin special, eller gå til siden, mens man bruger sin special angreb, eller tryk op, eller tryk ned. Så kan man sige, at Mario gør sådan der, så skal man få ham til at flyve sådan nogenlunde. Og man kan også gøre sådan her, som I lige så før, sådan lidt breakdance-agtigt. Så ja, man kan se, at jeg har 4 liv i alt, og de har et liv, så det gælder bare om at slå modstanderen ud af banen, så hurtigt som muligt. Fordi at jo mere skadespunkt man har, jo højere sandsynlighed er det for, at man ryger ud af banen. Så det var med at smadre dem. De er faktisk nogenlunde svære, faktisk, de her. Det er ikke ringe spillet, som der er awesome. Men igen, der kommer en link ned i beskrivelsen, hvis du gerne vil have spillet, og det er gratis og lovligt at spille det. Ja. Mario vs. Mario. Og ja, jeg håber, at I kan lide mine små spil. Gameplays, som jeg laver hen ad vejen. Og jeg håber, at I vil dele de her videoer ud til alle. Fordi jeg synes, at alle burde spille det her spil, fordi det er jo mega fedt det her. Man kan ikke argumentere, at det her det er dårligt. Det kan man sgu ikke sige. Der er måske nogle få ting, der synes, der er dårligt, men hvis man er til sådan... Hvis man er til sådan en Nintendo... What? Nu røg jeg ud. Men hvis man er til sådan en... Hvis man er til sådan en Nintendo-inspireret spil, så vil jeg anbefale, at man spiller det her spil i hvert fald. Jeg kan godt lide den musik, der er. I baggrunden. Det er også noget virkelig tip-tune musik. Old school. Mega fedt. Jeg ved ikke, om man kan høre det. Og hver person har sin egen tema. For helvede! Nu! Please dø! Dø nu for særen. Fordi jeg vil gerne lige vise jer Mega Man, når jeg skal kæmpe mod ham. Kom nu over dø. Sådan der. Tre kørebier. Det er ingenting. Okay, det er kun tre. Oh damn. Okay, det er ikke godt. Det var den første. Ja, jeg må indrømme faktisk, der er nogle andre karakterer, som er nemmere end andre. For eksempel Link, han er lettere i forhold til alle de andre, faktisk. Jeg tror faktisk Mario, det er den sværeste at bruge. Hvis man kan bruge ham, så er man rigtig god, i hvert fald. Åh, oh, dammit. God dammit. Sådan der, væk med dig. Men der er kun to buttons, altså det ene det er bare en special attack, og det andet det er jump attacken, så der er ikke så meget andet at gøre, end at bare slå hele tiden. Men det gælder om at time den rigtigt, tror jeg. Oh, damn. Sådan der.
Prøv at se, jeg er allerede på 103 skadespoint. Det er sgu helt sindssygt. Hvis jeg kan overleve den her uden at miste liv, så er det mega nice. Yes. Yes. Den sidste. Kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Nej, nej. Altså den sidste der. Dammit. Nå. No. Ah, Pikachu. Jeg må indrømme, det er mega fedt, altså. Det er sådan noget, jeg kan godt lide sådan noget oldschool noget, i hvert fald. What the... Jeg hader Pikachu spil. Prøv at se! Stop nu. Please dø. Tak. Jeg hader virkelig det der. Dø nu, please. Stop nu. Nej. Stop nu. Nej, nej. Okay, kom så. Jeg vil bare gerne lige vise jer, når jeg skal kæmpe mod Mega Man. Og så dør jeg sikkert. Fordi det er faktisk rimelig svært. Fordi de er sådan nogle mærkelige controls, men lige igen, det tror jeg, det er det, der... Goddammit! Det er også det, der gør, at at den bliver god. Nu! Nu har jeg fået nok døgn nu! Sådan der. Så kommer den. Mega Man! Og selvfølgelig, hvis man besejrer ham, så får man også karakteren jo, så... Men nu kommer det svære. Fordi han er faktisk rimelig svær. Og se! Han bliver mega long ranged. Så det gælder mig virkelig at være god med sin angreb. Prøv at høre musikken. Hvis man er virkelig en gammel Mega Man fan, så vil man ikke bare få nostalgi af det der. Det er mega fedt det her nemlig. What the hell? Men nu ser vi, hvis jeg ikke kan besejre ham, så i hvert fald vil jeg sige tak. Wow, hvad sker der? Hvor er I henne? What the hell? Ja. Ja, jeg tror, jeg lige har fundet en bug. Hvor fedt, jeg har lige fundet en bug. Nej, men okay. Men igen, altså... Kan man ikke... Nej, okay. Jeg tror ikke, jeg bliver ramt alligevel. Men jeg vil gerne sige tak for det så med, og jeg håber virkelig, at vi downloader det her spil, fordi at det er det en af de få guldklumper her. Altså, de er rigtig gode, de her. Det er en af de få ting, der kan blive gode i internettet. Så tak for det så med, og vi ses til næste gang. Peace!